fools fall for you. Only fools, only fools do what I do. Only fools fall, only fools fall for you. Only fools, only fools do what I do. Only fools fall. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en collab, yay! Og det er en collab med en mega skøn pige, som hedder Victoria Korsgaard. I kan se hende lige her. Og vi har så valgt at lave en morgen-collab, hvor hun så laver en morgenrutine. Og jeg laver en video med nogle nemme og lidt sunde morgenmadsideer. Og hvis I ikke kender Victoria, så synes jeg helt klart, at I skulle gå ind og tjekke hendes kanal ud. Hun laver de fedeste videoer virkelig. Især hendes redigering og bare i det hele taget hendes udstråling er virkelig bare perfekt. Så jeg synes helt klart, at I skulle gå ind og tjekke hendes kanal ud. Jeg vil linke hendes kanal og hendes video ned i beskrivelsesboksen. Men vi har så lavet den her morgen-collab, hvor jeg så har lavet en video omkring nogle nemme og også lidt sunde morgenmadsideer. Og hvis I derude måske er nye på min kanal, og måske kommer fra Victorias kanal, så har jeg hedder Mia, og jeg har den her kanal, hvor jeg ligesom laver videoer om mode og bare generelt alt. Og så vil jeg blive sindssygt glad, hvis I vil abonnere til min kanal. Men i hvert fald så tænker jeg egentlig bare, at vi skal se at komme i gang. Så det du skal bruge til de her mega lækre muffins, det er bagepulver, mel, sukker, vanilje, olie, æg og mælk. Så det første du gør, det er, at du tager alle de tørre ingredienser og hælder op i en skål, og så blander du det egentlig bare sammen. We'll go slow and high tempo. Og efter det, så kan du egentlig bare tilføje resten af ingredienserne, som æg og mælk og olie og de der ting. Og til sidst, så er det selvfølgelig bare at komme op i nogle muffinsform, og så skal de i ovnen ved 200 grader, men alle sådan detaljer skal jeg nok skrive ned i beskrivelsesboksen. Imens de var i ovnen, så valgte jeg også at lave sådan en topping, fordi de her muffins kan godt være sådan en lille bitte smule tørre. Så jeg valgte at blande noget creme fraise, noget sukker og noget vaniljesukker sammen, og så smager det bare virkelig, virkelig godt. Og oven på de her muffins, så smager det sådan lidt af sommer og kold skål. Og så kom jeg det bare op på de her muffins, og så til sidst så kom jeg så også noget kiwi på, for at der kom den her lidt friskhed. Til de her sunde pandekager, skal du bruge havregryn, banan, vaniljesukker, æg og mælk. Så det du starter med, det er, at du tager din banan, og så begynder du bare at mose den, og når du har gjort det, så kan du egentlig bare tilføje resten af ingredienserne. Så fordi at de her pandekager, de er jo sunde, så tænker jeg, at jeg vil køre det sådan hele vejen igennem, og så vælger jeg at stege pandekagerne i kokosolie. Og kokosolie skulle være meget, meget sundere, end hvis du bruger smør, så jeg tænker, hvorfor ikke bare prøve det, og så giver det faktisk også sådan en lidt sådan god smag, fordi der kommer den her lidt kokosmag ind i de her pandekager. I found how to cope with my anger. I'm swimming in money, swimming in liquor. My liver is muddy, but it's all good. I'm still sipping. Når de ligesom er stegt, så smadrer jeg ligesom det her tema med, at de sunde, så kommer noget siv på, fordi pandekager, de er bare 100 gange bedre med siv på. Til det her sådan rigtig lækre yoghurtglas, der skal du bruge noget yoghurt, noget mysli, noget banan og nogle jordbær. Så det du starter med, det er at du begynder at tage al din frugt og skære ud i skiver, eller hvad du end vil. Du kan også bruge nogle helt andre sådan frugter, men jeg tænkte det her, det var sådan min yndlings. Så kan du egentlig bare begynde at samle det hele, og det jeg gør, det er, at jeg starter med at komme noget yoghurt i, så kommer jeg noget mysli i, og så bygger jeg det ligesom op som sådan tårnagtigt. Og jeg valgte faktisk at lave min egen mysli, og det jeg egentlig bare gjorde, det var at tage noget havregryn og noget sukker, og så på en pande, men man kan også bare købe noget, hvis det er lettere. Og til sidst så toppede jeg det så af med alle mine frugter, og så smagte det bare sygt godt. Til det her mega nuttede brød, der skal du bruge noget peanut butter, noget banan, nogle mandler og et toastbrød. Det eneste du egentlig bare skal gøre, det er at du starter med at komme dit peanut butter på det her ristede brød, og så begynder du ligesom bare at samle den her bamse. Og det er bare en rigtig nem og rigtig sød morgenmad, man bare lige hurtigt kan lave, og det smager faktisk også virkelig, virkelig godt.
Så ja, det var alt for den her video. Jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide den. Hvis I kunne, må I selvfølgelig gerne give den et like. Og så må I bare have det sindssygt godt, indtil vi ses i min næste video.